Ito-san, Yoshida-san, han sagde, han sendte en e-mail til Hans. Very important. Jeg er så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. En cykel larmer ikke, den bruger 0 benzin. En cykel oser ikke, som andre oliesvin. Jeg er så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. På cykel kan man være en cowboy på sin hest og svinge sig i sadlen som i det vilde vest. Jeg er så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. Og vil du lege speedway, er cyklen helt i top. Du brummer lidt med munden og speeder motoren op. Jeg er så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. På cykel kan du køre en tur med mor og far. Og lærkerne kan du høre, og luften er ren og klar. Jeg er så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. Jeg er så glad for min cykel. Jeg kommer hurtigt langt omkring. Og det er fordi på en cykel, der går det let som ingenting. So, Minister Hidego, these are the books of the signature from Japanese supporters of the king. Thank you very much. This is a symbol of a strong wish for success. Thank you very much. We look forward to that, also to the cooperation with Japan. Thank you. Thank you very much. Thank you very much to the Japanese ambassador to Denmark and also to the Danish ambassador to Japan for having organized this. So to keep up that pressure, we need the help from citizens all over the world. And this is what this tour from Kyoto to Copenhagen has been all about. Yeah. So thank you very much for the initiative. We look forward also to the cooperation with Japan and also for the rest of you to do your job as citizens in democracies throughout the world. Yeah. Thank you very much. Thank you.